være tro på dyrene. Der kom formand i hele. Ja, det kan du have det. Knap, den bliver tro på dyrene. Hvad er det på det barn? Jagt. Nej, Michael. Michael, du er for grov. Jamen, jeg gjorde da noget. Jeg kan ikke bare stå det. Det skulle du på så mål. Det var faktisk ikke mig, der snakkede om det. Det var faktisk lidt. Goddag og velkommen til Følgefeltet. Det er dejligt at se, der er så mange. Vi skal køre på offentlig vej hele vejen. Så det er rigtig fint, at I har pakket jer i få biler. Det er en god idé. Det er sådan, at I skulle have fået et skilt til at sætte bagruden, så I ikke bliver væk fra hinanden. Og ellers så er det Michael, der kører forrest i den grå der, og han skal nok så nogenlunde sørge for, at I ikke bliver væk. Det største problem, det har vi, når vi skal over vejen heroppe. Men det skal vi nok under hjælp til. Der er stor trafik. God tur til jer.
bare paraden også. Nej, vi vil ikke ind i alle de fluer. Nej, fandme ikke ind. Vi løber ind i friske luft. Krokodiller. Så kunne den lige få en. Så er de på en hug inde i skærm der. Trækker på det. Nu har jeg hat på jo. Altså, vi skal jo lige huske, hvis der er nogen, der skal udenom, kommer de den der vej. Ja. Go, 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 go! Ej, man skal ikke være så stille, når det er jagt. Men næsten tog du en returbranche. Jiha! Kom så, Rie! Det er det der, når de rider ved siden af hinanden, og så den ene den er lidt foran den anden, så springer de jo tit på samme tid alligevel. Det ser sgu lidt sjovt nogle gange. Jeg tror, den er rimelig lige, den der. Det er nok give den lidt ro, som lige kan. Den er lidt dejlig også. Det er lånt. Det er en lånt hest. Det bliver den første jagt, ikke? Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg ved det. Kom så, Lucky Luke! Det var Jens. Jamen, det er helt rigtigt. Det er så fint. Nej. Hvor mange er det? Ej, vi snakkede om, var det små 5, nu har vi haft en frafald jo. Ja, det er små 25 år.
Jeg har rigtig mange mennesker, som er her i dag, som jeg skal takke for den kæmpe store hjælp, de har været med at få den her jagt arrangeret og lavet. Poul har lavet tegningerne, tak for det, Poul. Det var stor hjælp med din udfoldelse, i hvert fald der, så vi kunne finde nogle rulle, der passede. Og til alle dem, der har hjulpet med at bygge jagten. Ole, Jette, Rie, Irene. Mangler jeg nogen? Erik og Rita var med i går. Ja, Erik og Rita var med i går. Det var uden min viden, ja, det er rigtigt. Tusind tak for jeres hjælp og jeres velvillighed. Det er rigtig dejligt. Jeg har også allerede fået nogen til at synes, at de godt vil komme i morgen kl. 10 og hjælpe med jagten ned, så det er jo kanon. Så tak for det. Jeg vil gerne have, at vi rejser os op og giver alle hjælperne. Alle hjælper, I lægger lidt væk.